Hey, hey alle sammen, det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på min kanal. Oh yeah, baby! I dag, der skal vi spille et af mine absolut favoritspil igen. Vi skal spille War of the Overworld, som er et kopi slash remake af Dungeon Keeper-spillene. Første video tog I virkelig godt imod, så tusind tak for det. Det er en fornøjelse at få lov til at sætte sig ned og blive nostalgisk over et spil, og samtidig dele den oplevelse med jer, og I så tager godt imod den. Fordi jeg kan sagtens spille det selv, det er slet ikke det, men at få lov til at dele det her med jer på min YouTube-kanal. Få lov til at spille et spil, som jeg synes er et af de fedeste nogensinde, og samtidig få god respons for det. Det er altså virkelig, virkelig nice. Så tusind tak til jer derude. I dag skal vi fortsætte. Vi prøver at lave en part 2 af det, for at se, er interessen stor nok til, at vi kan lave flere afsnit af det, eller har Alien bare fået lov til at sidde og blive nostalgisk to gange on cam? Nu får vi at se her. Så den bane, vi skal spille nu, det er nummer 2 i rækken i campaign-delen. Og det er jo klart, alt er slet ikke unlocket her, og vi lærer hele tiden noget nyt om, hvordan man spiller spillet. Og det er rigtig fint, fordi spillet, det er også lidt anderledes for det gamle spil, som jeg spillede. I kan se her, der er nogle fjender, som vi skal finde ud af at grave hen til og kæmpe mod på et tidspunkt. Og så er der også deres dungeon core herovre. I kan se Lord Odeland. Odeland. Eller noget. Det er bossen i hvert fald. Så det er dem, vi skal finde ud af at komme hen til på et tidspunkt. Men det, vi bliver bedt om i første omgang her, det er jo, at vi bliver bedt om at bruge et point. Og bruge det på et foundry. Fordi foundryet, det er et rum, hvor vi rent faktisk kan researche defense ting, altså ting, vi kan bruge til at forsvare os mod alle mulige andre. Så den bruger vi her. Så vi kan nu lave, vi skal lige have gravet lidt her, fordi jeg er lidt i tvivl om, hvor store vi kan lave rummene på i det her niveau. Kan vi grave det her ud? Ideelt vil jeg bare gerne have, at rummene var sådan 5x5 eller sådan noget, fordi det plejer at være meget tilpas. Nu får vi lige... You have discovered a gateway! Okay, vi har fundet et portal til underverden. Men det, vi lige skal se nu, det er jo bare, hvor store kan vi lave de her rum? Det er vi nødt til at finde ud af, mand. Det er vi nødt til at finde ud af. Okay, I kan se her, der har vi altså... Der har vi gatewayen, ikke? Der har vi gatewayen, venner. Det er mega fedt, ikke? Og I kan se, nogle af de rum, som vi har unlocket sidste gang, dem har vi hernede. Den måde, det hele fungerer... Jeg har spillet lidt off-cam. Jeg har spillet sådan de baner, hvor alt er låst op, så jeg kunne få en fornemmelse af, hvordan spillet virker. Og jeg kan sige... Med helt åben sind og helt, fuldstændig rolig sti, at det kan være, tror det kan være en fordel at spille campaign-delen, fordi der er mange af de her skill points her, som man gradvist lærer, når man spiller campaign-delen, og det kan være en fordel, tror jeg, at få noget hjælp til at få at vide, hvad de rent faktisk gør. Så det glæder mig lidt til her. Ikke se her. Nu prøver vi at bygge lidt ud til et rum, hvor de måske kan sove her, ikke? Det kunne godt være, at det skulle være et sovekammer, vi havde her. Så skal vi også have gravet ud for eksempel herover, så vi kan lave et... Kan den være sådan der? 5x5? Ah, den er ikke helt 5x5. Men den er så tæt på som overhovedet muligt. Måske kan vi grave den vej derop. Sådan der, ja. Vi må prøve at se. Det vigtigste er bare, at vi får lavet nogle sådan nogenlunde semirum, ikke? Det er det ikke sådan helt optimalt, det her. Så kan vi grave den vej der. Det her kan blive 5x5 rum, ikke? Super nice. Hvad med herover? Kan vi lave et fornuftigt rum herover? Det tror jeg ikke, vi kan. Så den venter vi lige lidt med. Der er en, der har været i gang herovre. Prøv at se. Det er også, vi skal huske at summe nogle workers her. Okay, vi har godt nok meget mana. Så nu har jeg summet nogle flere arbejdere, som kan hjælpe med arbejdsbyrden her. Sindssygt godt. Prøv at se, hvor hurtigt det går nu. Jamen altså. Vi skal også have et rum, hvor at vi kan opbevare vores skatte, tænker jeg. Fordi vi har 14.000 skatte lige nu, og vi skal i hvert fald have noget mere. Det er 100p. Knækket min stemme lige der. Jeg tror, min stemme knækket. Okay. Her, der kan vores minions sove, og I kan se, der er lige plads til, vi kan udvide her, hvis vi har behov for det. Men hvis vi holder musen over det, så kan vi se, at der er plads til 23 senge herinde. Det er altså også en chat, må man sige. Skal vi starte med en archive her? Fordi archive, det er ligesom det rum, vi skal bruge til at researche nye points, så vi kan blive endnu bedre, end vi er. Ikke også? Lad os se engang. Vi skal også have lavet... Kunne vi for eksempel gøre sådan der? Fordi vi skal have lavet et rum, hvor vi kan have mad. Jeg er lidt i tvivl, om det bliver for lille det rum her. Nu må vi lige se en gang. Aha.
Okay, men jeg har i hvert fald fået en cultist. En cultist, som rent faktisk kan researche ting for os. Vi kan også lige lave en vault. Skal vi ikke have en vault her, tænker jeg. Ah, ved du, det var ikke her, jeg ville have den. Jeg tror gerne, jeg vil have min vault herover et sted. Ah, ja, ved du hvad, det vil vi helt vildt gerne, ikke? Herinde, der skal vi have vores madrum, et slaughterpen. Ja, 100 p. Levetyren bliver stort nok, det her. Altså, det vigtigste er sådan set bare, at der er plads nok til, at der kan spawne sådan en lille grisehus der, ikke? Og det kunne der, mand! Yes! Jeg kan sige, før i tiden i Dungeon Keeper-spillene, ikke? Der var det faktisk ikke en gris. Der var det ikke, mener ikke, det var grise, mener det var høns. Det mener jeg. Det kan også være, at der har været begge dele. Det betyder heller ikke så meget. Jeg husker det bare som høns, og jeg kan selvfølgelig huske forkert, men jeg husker det som høns. Oh, prøv lige at se, et gold shrine! Okay, så skal vi have, gjort klar her, fordi så skal vi have en vault her. Et sted, hvor vi kan opbevare vores guld. Og hvis I ikke sådan lige kan tyde, hvad en gold shrine er ud fra navnet, så er det simpelthen en ting, som kan spawne guld til en hele tiden. Og jeg tænker, at vi kan grave direkte ned til den der. Åh ja, tror jeg nok lige, vi skal. Så bliver vi stængt de rige venner. Og det vi også skal, vi skal have en tavern her, ikke? Ja, smukt. Smukt, smukt, smukt. Kan vi udvide der, ikke? Sådan er, yes. Vi kunne faktisk godt udvide der også, ikke? Så den blev lidt større. Ja, det tror jeg nok lige, vi gør. Nu er det altså også vigtigt, at vi får gang i noget mere guld her. Fordi prøv at se. Prøv at se. Vi har altså kun 5.740 guld. Og en ting, der er det der med at have monstre. Ved I, hvad det er? Jeg ved ikke, om vi fik sådan gennemgået det i sidste afsnit. Men de monstre, man har, det er jo ikke bare ens slaver, selvom de er kinda-ish slaver. Men vi betaler dem jo. Det vil sige, at der går noget tid, og så er det rent faktisk lønningsdag. Jeg kan ikke huske. I kan se heroppe, hvis vi holder musen op, der står time until next payday. Det vil sige, om 3 minutter, der skal vi betale vores minions. Og det kommer til at koste os 1000 guld. Det er sådan en ting, man hele tiden skal have for øje, når man udvider sin dungeon hernede. Fordi gør du den for stor, får du for mange mobs, eller for mange monstre, så kan det godt være, at du ikke har råd til rent faktisk at have dem. Og hvis du ikke har råd til at betale dem, ved du hvad der så sker? Så bliver de mega sure på dig. Altså, man kan måske godt forstå, at de ikke vil arbejde gratis, når de bor nede i en fangekælder, ikke? Det kan man måske godt forstå, ikke? Okay, det er gold shrine, den her. Okay. Sådan der. Nu har vi activated den. Det vil sige, at den her står og samler guld. Man kan mine den for infinite gold. Okay, man skal fortælle sin dem her. De her to, de skal så bare stå og mine, ikke? Så nu står de og miner guld hele tiden. Yes, mand! Smukt, mand. Så får vi bare guldvænder. Er det ikke fedt? Så har vi bare her med guld. Og vi har rent faktisk også 5 research points heroppe, ikke? Det vi så skal unlock nu, det er en Blade Lotus, ser det ud til. Jeg har helt glemt at bygge det nye rum, fordi jeg var så glad for alt det der med guldet, ikke? Det er jo, hvad der sker, kan man sige. Jeg tænker, kan vi ikke grave den her vej? Måske lige lave sådan en 5x5 her. Det må være sådan. Nå, det kan vi ikke. Okay, så laver vi sådan her. Det er sikkert også et udmærket størrelse rum, vil jeg sige. Vi har 4, der bare går fuldstændig amok her og bare miner guld. Kan vi gøre? Prøv at se, kan vi lige gøre sådan her? Så er det fri for at gå så langt. Så nu gør sådan her, ikke? Lægger det i forlængelse. Ja, det tror jeg godt, vi kan det her, ikke? Fordi så er de faktisk fri for at gå særlig langt. Det er smart, fordi prøv at forestille jer, at de skal tage 2 skridt hen for at lægge alt det guld, de har taget. Og de skal tage 20 skridt, ikke? Der er jo væsentlig forskel, må man sige. Ja, det tror jeg nok. Okay, så er der altså fyldt godt ud her. Jeg kunne godt lige tænke mig at se, hvordan det ser ud, hvis vi nu... Hvordan er det? Possession? Er det den der? Ja. Skal vi lige prøve at se? Nu bliver en lille arbejder her. Okay, lyden er høj hernede, mand. Så står jeg bare og slår på den her, eller hvad? Jeg gør den inaktiv. Okay. Hvordan laver basic strike? Er den der 2? Jeg ved ikke helt, hvordan jeg gør det. Jeg må hellere gå ud af den, inden vi mister al vores guld her. Okay. Du skal altså mine den her, min ven. Du skal mine den her. Godt, de gør det. Fint. Jeg vil lige blive bange der, mand. Okay. Det var et meget lille rum, der var her. Det er ikke helt optimalt. Vi skal finde et rum, vi kan bruge. Måske kan vi gøre det herover. Ja, det kan vi godt. Så vi kan godt gøre den her vej, ikke? Der er plads nok her, tror jeg. Payday has come again. Nu skal vi betale vores minions. Skal vi lige se dem? Lad os finde en, der skal have løn.
se ham her, ikke? Han er mega glad, ikke? Prøv at se ham. Han går bare. Han tænker, oh yes, man. Nu skal jeg over have min Monisa. Prøv at se, nu går han ned og tager nogle penge. Ham der tager penge der. Og ham her, han tager penge. Oh yes. Og bare rulle, de stjæler jo ikke. De får sådan set bare, hvad de har ret til. De får deres løn. Jeg ved ikke. Jeg ved faktisk ikke, om man kan forhandle løn med dem. Jeg er lidt i tvivl om. Faktisk lidt i tvivl om. Okay. En ting, der slår mig, vi måske også burde have bygget, det var en barrack. Og grunden til, at vi burde bygge en barrack, det er egentlig, at vi skal jo i gang med at træne vores minions. Mhm. Det ville altså være top notch, hvis vi fik trænet vores minions. Så til de blev level up. Og vi måske rent faktisk fik nogen, der kunne kæmpe. Lige nu har vi kun cultists, og ja, cultists, de er ikke særlig gode til at kæmpe på nogen som helst måde, vil jeg sige. Så ja, det er jo, hvad det er. Det kan vi nogensinde bygge det andet rum der? Og vi er i gang her, okay. Foundry, det er den, vi skal bygge. Vi skal bygge defenses, vi skal have døre, vi skal have skidt og møg og det hele, ikke? Og det er også, der er en bestemt type minion, som elsker det her rum. Og den vil så arbejde i det her rum for os. Og når den arbejder i rummet, så laver den de her forskellige defense ting, som vi gerne vil have. For eksempel kan vi gå ind her i defense tab, der har vi Blade Lotus. Det er sådan en eller anden form for fælde, man kan sætte op. Så de her monster, som godt kan lide rummet, de går ind og arbejder og laver det. Nu kommer den! En Chunder! Den her, mener! Prøv at se, den. Okay, jeg kan godt forstå, at vi måske har den inde i det rum. Den er ikke så pæn. Ja, den er ikke så pæn. Det ligner en ananas, der har ligget 100 år rådnet, ikke? Ja. Men altså, den er mega glad for, den er glad for bare at være på holdet, ikke? Og det er jo også fint, ikke? Okay, det her, det er så vores foundry. Det er ikke sådan helt optimalt. Jeg tror, vi bliver nødt til at fjerne den væg her, selvom at jeg normalt godt kan lide at have indhegnet rum. Men for effektivitetens skyld vælger jeg at gøre en undtagelse her, så vi får lidt flere af de her armbolde, de kan stå ved. Jeg tror, det vil komme os til gode, at vi har flere armbolde. Nu skal jeg se, fordi så kan vi måske have 4 i stedet for 2. Skal vi se. Okay, vi kunne have 3. 3, det er bedre end 2, må man sige. Så rummet er ikke sådan helt optimalt, men det er bedre end ingenting. Det vi så vil bede dem om, vi vil bede dem om at lave en Blade Lotus, og den kan vi så sætte her. Det vil sige, hvis der er nogen, der træder på den her, så bliver de fuldstændig smadret, mand. Det kan vi godt lide, ikke? Fuldstændig smadret kan vi godt lide. Skal vi lige bygge den her, det her rum? Nej, okay, det var slet ikke det, vi skulle bygge her. Selv det igen. Selv, vi skulle bygge et træningsrum, ikke? Træningsrum, det er det, vi skulle have. Hvem er det, der går og fiser, mand? Hvad er nogen, der går og råskider her? Du sidder med, om det er ulækkert, du. Kan I se, det er heller ikke optimalt. Okay, der er virkelig nogen, der har fået diarré her. Holy moly, mand. Okay, kan I se, vi er ret tæt på det rum her også. Så inden vi går den vej, så er vi virkelig nødt til... Okay, hvem er det, der fiser? Seriøst, er det dig, Chunder? Fiser du? Nu holder jeg lige øje med dig. Seriøst, er det dig, der går og fiser her? Jeg tror det. Jeg har fundet ham. Oh my god, hvad har du fået kål til mad? Aftensmad eller hvad? Okay, de er bare... de går amok hernede. Fedt. I kan se lige nu, fordi vi ikke er så langt i spillet, så har vi ikke låst op for så mange af de her endnu. Men jo længere ned vi kommer i det her skilltræ, jo vildere ting kan vi få. Okay, lad os prøve at se den her. Okay. Den her, det er noget, man kan gemme den. Den er aktiv nu. Jeg ved ikke rigtig, om de kan se den nu, men der står i hvert fald, den er aktiv. Det er meget cool. Det vi bliver bedt om nu, det er, at vi skal lave en bombard, som er en kanon. Og han vil gerne have, at vi bygger den her, men det kan vi jo ikke, fordi der er vores rum her. Altså, kan vi ikke sætte den et andet sted? Det kan godt være, at vi er nødt til at sælge det her for at få lov til det. Ja, altså ikke helt optimalt, vil jeg bare lige sige. Nå. Ved du hvad, jeg laver nogle af dem. Så må I træne sammen på den her år. Jeg er ked af det, men spillet har sagt, at vi skal lave dem her. Det her kommer til at gå så galt, mand. Så galt. Åh, nej. Det næste ting, vi har fået her, det er døre. Og døre er ret smarte, specielt fordi, når vi spiller mod fjender her, ikke? Så kan vi have rum, hvor at de ikke så nemt kan komme ind. Hvilket er super nice. Vi kan også for eksempel låse dørene, for eksempel hvis vi ikke vil have dem ind i vores skatkammer. Eller sådan noget. Så det er en god måde ligesom at låse af på. Godt være, at vi skulle have en... Der måske. Okay.
Og måske sådan to døre her kan være en fordel, specielt fordi jeg har en idé om, at der kommer fjender den her vej fra, fordi de er heroppe, venner. Så det kunne være en kæmpe fordel, altså. Så jeg har lavet et nyt rum hernede til min barak, hvor de bedre kan træne. Hernede i træningsrummet, ikke? Det tror jeg, de bliver gladere for her, ikke? Kan de bedre lige bruge deres smuler og vise, hvem der er boss og sådan noget, ikke? Altså, det bliver jeg rigtig glad for. Prøv at se. Training device. Der er to. Kan vi lige grave ud der? Så der kan blive lidt mere plads herinde. Det vil altså være fedt. Sådan der. Der. Oh yes. Prøv lige at se. De elsker det, mand. De kan bare træne helt vildt nu. De kan bare pumpe løs, altså. De er vilde med det, mand. Jeg tænker, vi kan godt lige udvide der også. Vi skal have så stort et træningsfacilitet som muligt lige nu, fordi vi har ikke så mange andre rum. Der er også andre måder at få monstre på. Der er blandt andet, man kan vælge mellem de normale, sådan intelligente monstre som de her. Og så kan man få det, der hedder beasts, altså sådan, hvad skal vi sige det, sådan dyragtige, dæmonagtige noget. Og dem får man på en anden måde. Det er det her skilltræ herover, men det kan vi altså ikke spille med i det her map måske, ser det ud til. Det ser ud som om, at vi får besøg nu. Vi har ikke så mange monstre, men vi har nogle kanoner her, der kan nakke dem. Og det er rigtig godt. Jeg har også lige bestilt nogle flere kanoner, som I kan se her. Det tror jeg, vi bliver glade for. Måske skal vi også lige bestille sådan en fælde herovre. Der og der, hvis den nu kommer ind her, ikke? Det tror jeg er en god idé. Vi kan også bestille en fælde der og en fælde der, ikke? Det vil være nice. Sådan her. Prøv at se. De prøver at smadre vores mur. Åh nej, de prøver at smadre vores mur. Der kom de så ind. Nu bliver det nakket af dem her, ikke? Åh ja. Oh yes. Oh yes. Skal vi lige... Vi smider lige vores knarlings her, ikke? De kan lige hjælpe til. Fordi de står faktisk sådan i rimelig sikkerhed her. Prøv at se med alle vores kanoner. De går fuldstændig amok her. Oh yes. Oh yes. Det er for fedt. Okay, der døde de lige der. Jeg er vild med det, mand. Der er lidt flere herovre, men de er åbenbart ikke så stærke, ser det ud til. Seriøst, slap du af med de fiser herovre i Chunder, altså. Prøv at se, de går... Jesus Christ, man, I fiser bare hele tiden, altså. Jeg tænkte, vi lige kunne gå en tur ind i vores dungeon her. Vi kunne prøve at sende og undersøge det nye sted selv, hvis jeg kan finde rundt. Jeg tror, det er herovre. Okay! Prøv at se kanonerne! Så den her... Jeg tror, det er her, de bor. Okay, de bor her, venner! Kan vi gøre noget her? Lad os prøve at se. Interact with props. Jeg ved ikke, er det her? Kan vi gøre noget her? Jeg ved ikke, om vi gør noget. Okay, jeg går ud af den. Jeg tænker, han kan måske selv gøre det. Yes, super smukt. Er der andre steder, de vil angribe fra, eller hvad var det? Jeg er lidt usikker. De kunne godt angribe herfra, faktisk. Så jeg tror måske, vi skal have nogle af dem her hernede. Der. Og så måske tre kanoner eller sådan noget. 1, 2, 3. Og måske... er en af dem der også. Okay, de går mokke over, lad os se. Kan vi få nogle monster, der lige hjælper til? Kunne I lige hjælpe til her, måske? Så hjælper I lige, ikke? Åh ja. Prøv lige at se mine monster, mand. De går fuldstændig mokke. De flækker de der, mand. Jeg tror, en priestess, er det ikke en, der healer? Det går godt, det er det. Hvis vi havde haft et fængsel, ikke? Og et torturkammer, så kunne vi tage de her, smide med fængsel, og så kunne vi rent faktisk smide mit torturkammer bagefter. Og på et eller andet tidspunkt, så vil de give op. Hvad laver de herovre? Kommer de hernede fra nu? Så vil de give op. Og det vil betyde, at vi kunne få dem over på vores hold. Hvor kommer de egentlig fra? Den her vej. Okay, den havde jeg sådan lige overset. Så vi skal have en... Ja, det kan vi så ikke. Det er godt, vi havde døre, var. Jeg tror, vi flækkede dem. Sindssygt nice. Kommer der en mere her? Der kommer en mere her. Okay. Så vi skal have en dør her. Formentlig en Blade Lotus her også. Nice. Skal vi lige have noget hjælp her? Sådan der. Så kan I give den bare gas, venner, mand. Okay. Det er nu bare flækket op der, mand. Jeg er vild med det. Jeg tror rent faktisk, de kommer heroverfra nu, og der er det godt, vi rent faktisk har nogle fælder herover. Kan vi egentlig også bruge lyn? Det tror jeg godt, vi kan. Yes, vi bruger 100 mana på det. Okay. Cool. Vi kan også heale vores minions og sådan. Ikke dumt. Men det bliver spændende, når de kommer igennem her.
Jeg tror ikke, de får så meget ud af det, for at være helt ærlig, men det er jo, må de jo så om, ikke? Nej, fiser jeg nu igen herover, mand. Der bliver totalt råfiset herinde. Your blade, Lotus, is under attack. The Empire's hunters... jeg tror, de giver den gas herovre. Skal vi lige hjælpe dem her? Sådan. Yeah, 100 dB, mand. Du får I bare totalt tæv, altså. Yes! Åh, ja, de kommer helt sikkert herover fra nu. Så det vi skal... Vi skal bare lige have dem her klar til at nakke dem. De skal ikke gøre så meget. Prøv at se, de går bare der. Det har tænkt sig at grave ind herover. Det er fint nok. Der er en Blade Lotus, der kommer i vejen for dem. Kan vi hjælpe dem lidt her? Åh nej, angriber nu herover igen. Okay, de er rimelig døde derovre. Fair nok. Det vi skal, have dem her bagved, så de lige går ind i Blade Lotusen. Er det en boss, der kommer der? Han ser lidt større ud, ham der. Det er ikke helt bossen. Han er. Kan du ikke lige grave ud der? Så hjælper vi lige til her, ikke? Kom herover, Jam. Drenge. Kan jeg lige hjælpe til her? Der kommer en lidt stor gut her, ikke? Prøv at se, han står med en hammer. Juggernaut hedder han. Åh, ja, okay, men han har ikke rigtig en chance, ser det ud til. Ses. Oh, der er en priestess her også. Skal vi lige sende vores knarlinger ud? Hvorfor hjælper I ikke? Sådan der. Flæk, mand. Flæk. Oh, yes. Der er en mere der. Du skal også bare flækkes. Vi flækker hele hans her, altså. Jeg tænker, vi prøver at få vores minions herover af. Der. Så kan vi måske tage det rum her, eller komme videre. Okay, jeg tror, han vil prøve at angribe fra flere steder, men jeg tænker, lad os prøve at komme ham i forkøbet. Lad os prøve at komme ham i forkøbet. Nu tager vi alle vores minions her. Og vi vælger så rent faktisk at gå i flæsket på ham den her vej fra. Jeg er ret sikker på, at vores fæller nok skal holde ham væk. Holde dem væk de andre steder. Så håber vi altså ikke, at... at de kan falde ud over her. Det ved jeg ikke, om de kan. Sådan her. Så flækker vi dem, du. Oh, yes. Prøv lige at se her. Vi skal flække døren. Så håber vi altså, at vi kan tage den her. Det virker, som om de har nogle healer. Ja. Kom så! Flæk dem! Flæk dem! Okay, der kommer flere og flere. Det ser ud, som om, at vi vinder. Vi vinder. Åh, ja. Hvis nogle af vores monster rent faktisk skulle falde i slaget her, så kan vores workers tabe. Okay. Der er godt nok mange her, hva'? Tror vi er nødt til lige at fjerne vores flag her. Sådan her. Skal vi lige tage, hvor mange arbejder kan vi tage? Kan vi tage? Vi har fjernet flaget. Det ser måske lidt sort ud lige nu. Måske. Ved du hvad? Vi kan ikke tage halen mellem benene nu. Vi er bare nødt til at få det bedste ud af det. Jeg tror, vi vinder, venner. Vi har nogle stykker, der har fået tæv her. Men sådan er det jo. Aha. Okay, der er en, der fik tæv der. Jeg tror, vi klarer den. Vi skal bare lige have de to, der er herovre. Det er også fint, der er en fælde derovre. Aha. Kom så! Kom nu, venner! I kan gøre det. Kan vi heal dem, måske? Yes. Sådan der. Smukt. Okay. Jeg tror lige, det går. Det skulle vi have fundet ud af noget før, at vi kunne heal. Jeg troede kun, det var inde på mit område, jeg kunne heal. Men det var det så ikke. Jeg tror, vi klarede den, venner. Det virker, som om vi har klaret den her. Så kan vi fjerne den der. Åh, ja. Nice, mand. Jeg tror, vi klarede den, venner. Hvor mange units mistede vi egentlig? Klarer de den altså? Det må vi lige prøve at se. Der ligger en her og regenererer lidt liv. Og det samme med nogle af de andre. Jeg tror, vi slapper meget godt fra det. For at være helt ærlig. Okay, ham heroppe, han er pænt sur, fordi han ikke er blevet betalt endnu. Men prøv at høre her, champ. Du kan da bare gå tilbage og få din betaling. I stedet har han besluttet sig for, at han skal smadre den dør der. Jesus Christ, man. Hvad sker der for en stedig fyr? Nu kommer ham der også. Han er også sur, fordi han ikke er blevet betalt. Men begge to står sådan og bøvser og fiser herovre. Damn. Så, drenge. Skal I så ikke bare gå tilbage og blive betalt, eller hvad? Det synes jeg ville være en god strategi.
synes jeg altså. Okay, okay. Lad os lige tage alle vores minions her, smid dem over i skatkammeret. Så mange vi. Sådan der. Fordi der kommer rimelig mange nu. Det er vigtigt, vi får dem ned i rummet her. Vigtigt, vi får dem ind her, ikke? Yes. Hvis vi ikke får dem ind i rummet her, så klarer vi den ikke. Prøv at se her. De kan ikke klare alt det her. Der er for mange kanoner, og den her... Jamen, de kan slet ikke klare det. Prøv at se, de bliver flækket på strip. Yeah! Vi flækker dem på strip, mand. Jeg er vild med det. Skal vi lige hjælpe dem lidt her? Åh, ja. Hov, vi mistede den her Flame Lotus. Den skal vi lige have en ny en af. Ja. Jeg vil nødt til at sige, at vi klarede den, men det gjorde vi. Okay, der var en af vores, der fik et KO her. Ham kan vi heldigvis tage og smide i seng. Jeg tror, vi har mistet lidt arbejde om. Det kan vi lige. Sådan der. Så har vi lidt flere arbejder, ikke? Så kan de hjælpe lidt til. Oh, yes. Og vi har også en, der ligger herude. Åh nej, vores Chunder døde derude. Den var ikke helt god. Han var da level 4, der stod. Ja. Så vi er lige nødt til at regenerere lidt liv, ser det ud til. Okay, der er også en enemy herover nu. Åh, oh, der er også enemy. De er også her nu. Oh my god, de kommer alle steder fra. Lige hallo, mand. Kan I lige tæve dem der? Og okay, ham der Juggernauten der, han kan gøre pænt alder, tror jeg. Aha, ham får vi. Jamen den derover. Ja, lynet hjælper ikke så meget igen. Ja, jeg tror da fanden han er træt, mand. Med alt det her, de skal igennem. Lad os se en gang. Det vi skal, vi skal have vores minions her. Og så skal vi tæve dem, der kommer herfra. Jeg har heldigvis lidt, der kan hjælpe til her. Kom så. Og så hjælper vi lidt til her. Her kan også lige hjælpe. Sådan der. Smuk. Jeg vælger så lige, vi skal have en ny dør her. Og en ny dør her. Og et par Blade Lotus'er her. Muligvis også der, ikke? Jeg tror, vi klarer den. Og der er lige en der, der også skal have nogle tæv. Fed, mander. Kan du få nogle tæv, eller hvad? Hallo? Hallo? Okay. Vi klarer det. Damn. Prøv lige at se alle dem her, der kommer nu. Damn, jeg tror eddermame, vi kommer i kamp lige om lidt. Men der skulle komme, var det to waves, der kommer. Så der kommer nogle flere forskellige steder fra... Jeg ved ikke, der kommer nogle der. Der kommer nogle her. De tager alle tre steder. Jeg tror, at dem herovre, de bliver rimelig maltrakteret af alt det her. Så dem behøver vi ikke være så bekymrede for. Herom bagved er vi ikke helt klar endnu, så jeg tænker, vi tager dem her, og... så bliver vi nødt til simpelthen at drop dem alle sammen her. Der. Bum. Så får vi slagtet dem der. Det, der så sker hernede, der har vi fået nogle døre i. Og der er også noget defense her. Hvordan står det med dem heroppe nu? De bliver også flækket. Super. Okay, vi bliver bare angrebet alle steder fra. Jeg tror, det kommer til at gå meget godt her. Prøv at se, hvordan de bare flækker her, mand. Ja, yeah, ja. Jeg har ikke... Okay, der kommer mange herfra. Damn. Kan vi lige heal dem lidt, måske? Sådan der. Så bliver de healet lidt, ikke? Smukt. Så tager vi den her, dreng. Vi tager den. Prøv at se. De flækker løs her. Så lige nu har vi også nogen, der kommer hernede fra. Ja, jeg tror, de får lidt problemer her. 100B. Okay, og hvad med herop? Jeg tror, det går nogenlunde herop også. Hvad med herovre? Har vi afværet dem her nu? Det har vi. Så bliver vi nødt til at sætte dem hernede, tror jeg. Ja. Yeah. Hvad med herop? Jeg tror godt, det jeg kan klare det selv. Jeg er rimelig sikker på, at de bliver flækket af alle de her kanoner her. Om ikke andet er der døre til sådan lige at afværge katastrofen lidt. Er min minions på vej hernede nu, eller hvad? Jeg har sat et flag hernede, så nu skal vi altså lige ned og flække en gang. Very nice. Very nice. Nu bliver det altså flækket, de her. Det kan jeg love jer for. Så skal det altså flækkes her.
Så tager jeg lige ham, jeg sætter ham bagved. Han må være for tæv. Kan vi heal jer engang sådan her? Yeah! Smukt. Hvordan står det til herop? Jeg tror, vi skal bestille nogle nye ting herop til. Der. Vi skal nok have en ny dør. Et par kanoner her. Godt! Jeg tror, vi klarede den hernede. Prøv at se, det ser godt ud. De hernede, de bliver også flækket nu. Aha. Godt så. Åh ja. De blev flækket hernede. Nice. Jeg tror, vi klarer dem alle steder. Så jeg tror, vi skal heal vores minions. Jeg vil lige fjerne den der. Så vi skal heal dem. Og så skal vi rent faktisk gå mod ham, som vi spiller mod lige nu. I kan se, det ser sådan rimelig skidt ud. Han har 1, 2, 3, 4. Han har ikke så mange minions. Han har stort set taget hele sin hær efter os og fejlet fuldstændig. Det vi kunne gøre, skal vi lige heal vores minions op og så tage afsted. Jeg tror jeg sætter dem, skal vi sætte den vores flag her og så håbe på at vi kan komme hele vejen op. Jeg må lige prøve at se. Prøv at se. Alle vores minions her, de kommer nu. Så jeg har ikke set det område her, men jeg tænker at det ikke er det store problem. Det kan godt være der er et par fælder som vi er nødt til at fjerne. Dem må vi så tage, som det kommer. Kom så. Aha. Vi sætter dem over til den her. Læg den der. Jeg kan godt være, at vi lige skal have healingen parat her. Smukt, spanner. Vi flækker løs. Kom så, drenge og piger, mand. Kom så, mand. Flæk løs. Men altså, der er altid nogen på mit team her, der er sådan lidt sure over, at de ikke er blevet betalt. Det er fordi, de går ikke ind og tager pengene. Kan du ikke lige slappe af, champ? Lad os lige... Kom lige herop, ikke? Sådan der, ikke? Så går vi altså amok, venner. Så går vi amok. Oh yes. Smukt. Skulle vi ikke i fællesskab beslutte os for, hvilken dør vi flækker? Det ville altså være lækkert, hvis vi sådan... kunne beherske os lidt. Kan vi ikke sætte os herop? Prøv lige at komme herop, ikke? Venner, prøv lige at komme herop, ikke? Der er madrum der. Jeg tror, vi vinder den her. Kan vi lige heal dem op inden? Det kan vi ikke, eller hvad? Jeg tror ikke, vi kan. Okay, fair nok. Det kan være, de har fuldt liv alle sammen, men det er derfor. Så venner! Nu sker det! Det er nu afgørelsen, team skal stå. Vi healer lige, mens vi kan her. Flække. Kom så! Så flækker vi altså. Oh yes. Jeg tror, det står meget godt til for Alien Gaming her. Vi healer, mens vi kan. Er der kun bossen tilbage, eller hvad? Jeg tror kun, der er bossen tilbage. Jesus Christ, mand. Prøv lige at se ham her. Han har jo ikke en chance. Så mange er vi altså. Jeg håber, han ikke stikker af i bryg. Damn! Ja, jeg tror roligt, vi kan sige, at han, der kommer et kæmpe nederlag til ham her, herovre. Yes! Og nu kan vi rent faktisk tage deres dungeon core. Kom så. Så flækker vi altså løs. Så roligt, vi kan sige. Den står 1-0 til Alien Gaming over ham her. Oh, yeah, baby. Oh, yeah! Hvad har vi gjort, mand? Vi klarede banen i dag. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I gerne vil se en par 3 af det her, kan I jo vise det super nemt med bare at sige, Ellen, det var, jeg synes, det er mega interessant at se på. Jeg kan godt tænke mig så mere. Og så kan det være, at jeg laver en mere. Om ikke andet, så har I fået set endnu et afsnit af et af de spil, som jeg har spillet allermest som knægt. I hvert fald en variant af det. Okay, vi ses, venner. Hej. Skynd dig ind på dmi.youtube/merch og få din supermandige t-shirt allerede i dag.